Vi kalder det malerworkshop. Det er meget frit. Man kan komme i alle aldre, og så går man bare i gang med at male. Det er ikke sådan decideret, at man får farvelæger og sådan noget, men man går bare i gang med måske nogle idéer, man har selv. Og så kører det bare derudad. Kirsten, hvad betyder Nørrebro for dig? Det er noget meget bastant for mig, og noget meget værdifuldt for mig. Og jeg nyder meget at komme i Café Blom, som jo er en café, som er til mennesker, som har OCD, eller lider af angst eller depression. Og så er det ellers også sådan, der kan også komme andre, men det er for de mennesker. De kan komme her og snakke med hinanden frit. Det er et meget dejligt sted, hvor man giver hinanden ro, og giver hinanden lov til at snakke og have meninger. Og humøret er højt.